Ja. Uh, ja, det er godt. Kan du købe? det er faktisk en markant anden lyd. Ja. ja. Jeg, jeg har lige lyst til at indtale en reklametekst eller sådan noget. Hvad Hvad har du kommet? tænkt på? <laughs> 9 ud af 10 filmstjerner. <laughs> og håbet er jo altså at have lige lidt mere tid til nogle af de ting, som der ikke er ja. så meget tid til. Ja, jamen, det er super fedt. Jeg hedder Mette Frederiksen. Jeg er statsminister i Danmark og formand for Socialdemokratiet. De seneste tre år har du måske mest set mig holde pressemøde i spejlsalen. Inden jeg går ind i den dør, så har der været tvivl og mange svære overvejelser. For der findes sjældent én nem løsning på de store spørgsmål. Især i de her år, hvor der er mange kriser i den her podcast, der håber jeg, at der bliver tid til flere af de nuancer, som nogle gange forsvinder i den offentlige politiske debat. Tid til en ærlig snak om de dilemmaer, som vores verden unægteligt rummer. Velkommen til min podcast, Statsministeren spørger. Svend, Svend Brinkmann, jeg har glædet mig rigtig meget til at tale med dig i dag, og først og fremmest tusind tak, for at du vil stille op her. Tusind tak for at invitere mig. Og øhm, vi skal have fat i øh, noget af det, der er mm, næsten mest op i vores tid, som vi alle sammen kender til mm. og oplever, og kan se og i agt af forstå eller ikke forstå, og som øh, jo potentielt kan have nogle rigtig store konsekvenser, både for det enkelte menneske, men også for os alle sammen som samfund, nemlig trivsel ja. eller mangel på trivsel. Ja. Og må jeg må jeg starte med at stille dig sådan et lidt personligt spørgsmål. Ja da. Æh, fordi du er jøde. Og, mm. og vokser op i Herning. Det er rigtigt. Og jeg tør, ikke, jeg tør faktisk ikke helt gætte på din alder. Prøv. <laughs> okay, så siger jeg... Øh, åh, åh, det er altid sådan lidt farligt. Nej, det er ikke farligt. Okay, jeg siger 46. Det er rigtigt. Er det rigtigt? Ja, det er godt ramt. Okay, nu, nu er der nogen derude, der tror, at jeg har... Det jeg havde jeg altså ikke. Okay, 46 år. Ja. Jeg er 44, så vi er vokset op mm. det samtidig. Du er vokser op i Herning, og jeg er vokser op i Aalborg. Ja. Jeg er jo en af dem, der tror på, at... Øh, det, vi kan se omkring vores børn og unge, altid er en spejling af noget, der er i vores tid og i vores samfund. Der er ikke et, jeg tror ikke på, at der er en børne- eller en ungdomskultur, der sådan kommer ud af det blå. Og derfor er jeg selvfølgelig meget nysgerrig på, hvad er det, der sker i vores tid, eller ikke sker i vores tid, som kan være med til at forårsage mangel på trivsel. Så hvis jeg nu vil starte med et personligt spørgsmål. Hvad var det for en... Altså hvad, når du husker tilbage på din barndom... Hvad mener du så karakteriserer den, som ikke kun handler om Svend i en mindre udgave, mm. men som barndom på det tidspunkt, og måske derefter? Hvad er forskellen til det, børn og unge oplever i dag? Det er jo et super godt spørgsmål og en vigtig refleksion. Man skal jo altid passe på med ikke at generalisere ud fra sin egen mm. erfaring, sin egen barndom. Jeg var... Jeg voksede op i en privilegeret familie, altså vi var sådan den, den øvre middelklasse, tror jeg, man må sige, og øh, jeg husker min barndom så meget øh, tryg. Jeg var i den lokale folkeskole og kunne gå selv øh, til, øh, hen til skolen. Jeg var sådan selv en, øh, måske lidt en lille nørd og sådan noget, men... Der, der altså blev glad rummet. for at gå i skole? Glad for at gå i skole og læste bøger i fritiden og, og vidste mange ting. Og ville også gerne fortælle om det hen i skolen til de andre. Uh, men, okay, men, så lidt irriterende også. Ja, nok lidt. Men altså, jeg blev rummet, og, og, og det var rigtig fint. Uh, men, men jeg ved jo godt nu i bagklodskabens lys, at der var nogen i, på skolen, der, der ikke havde det så godt. Uh, og der var også mobning og sådan noget. Men uh, jeg tror, at det er nogenlunde sikkert at sige, at... Der var generelt ikke så meget fart på, og der var generelt en øh, stemning af, at, at der, der er plads til os. Altså, så var der en specialklasse, der var nogen, der gik i den, men det var jo utrolig få. Det ved jeg så også nu. Øh, der, der, der skulle derhen, mm. og, og altså meget, meget få, der havde en, en diagnose, for eksempel, mm. når man sammenligner med, med i dag. Kan du huske, øh, at, at du nogensinde i din skole tid snakkede om diagnoser? Nej, aldrig. Nej. Nej. Og, og ord som stress, som altså jeg kan jo høre på, på mine børn også, fra de var ret små, og de kom hjem fra, fra skolen, og så havde de haft øh, nærmest sådan kurser i, i stresshåndtering og mestre det her øh, vokabular, som handler om, hvordan man har det, og det psykologiske, og de identificerede menneskelige følelser på plancher, og sådan noget. Og, og det er der også noget fedt ved. Men jeg tror også, der er en risiko for, at vi kommer til at fokusere lidt for meget på. Øh, ja, på os selv. Altså, der er også en risiko for, at der er noget, der bliver øh, pustet op og gjort større, øh, altså, når man så, går man til det, simpelthen det på er den simpelthen er selvforstærkende? Måde. Ja, altså, og det er jo ikke for at negligere. Altså, hmm. Der er vidderligt børn, og der er mange børn desværre, som ikke har det godt nok, og som vi skal opdage og udrede og hjælpe. Selvfølgelig, men nu taler ungdomsforskere i dag om en, en ny udsathed, øh, hvor det ikke bare er altså de klassiske der kommer fra, fra hjem, hvor det ikke rigtig fungerer, og som er rigtig ressourcesvagt. Altså, det er ikke længere bare dem. Det er jo ligesom helt bredt øh, blandt børn og unge, at, øh, at der er mistrivsel, og, og mange, der har det vanskeligt. Og, og, og der tror jeg, vi skal passe på med ikke ligesom at invitere dem ind i en selvforståelse, hvor, hvor de hele tiden er opmærksom på, hvordan har jeg det? Er jeg nu stresset? Øh, går det nu galt for mig? Fordi de skal jo bare have lov at være børn og unge og engagere sig i øh, sjove ting og lære noget i skolen og spille fodbold øh, eller lege med kammeraterne osv. Men inden vi kommer til det, fordi det, ja. det, er jo, det er jo noget af det, vi skal snakke om, mm. så prøv lige at sætte nogle billeder på. Hvis vi nu siger. Øh du går i 4. 5. klasse, sådan midt, midt i barndommen, ja. og går ud af skolegården. Hvad sker der så? Den, sådan en onsdag i, ikke, ikke, at du kan huske det hele. Men hvis du sådan skal på at give nogle nedslag, hvad, hvad er det, så billedet af barndommen på det tidspunkt, som jo ikke er ret langt tilbage? Vi er kun 30-40 år. Jamen, det er rigtigt. Altså, jamen, det der sker i frikvarteret, for nu har jeg et meget konkret billede på, det er, at jeg er utroligt dårlig til at spille fodbold. Uh, så jeg bliver gerne valgt sidst, som sidste, ja. men jeg bliver altid valgt. Altså det er ikke fordi, øh, at jeg synes, jeg eller føler mig dårligere af den grund eller noget som helst. Og jeg er altid med, og synes også, det er fedt nok. Altså jeg ved bare, at der er nogen, der er bedre til det end mig, men så er jeg måske lidt bedre inde i, i klassen, når der er diktat end dem. Og, og det går sådan nogenlunde -no lige op. Mm. Øh, øh, og så er jeg ved klassen, hvis vi går ind i den. Altså der husker jeg jo, jeg har faktisk også nogle billeder fra, fra institutionsbyggeri fra den tid. Altså min egen skole, som var sådan en kæmpe folkeskole, øh, Lavloftet rum det var nok bygget under energikrisen. Øh, ikke så store vinduer, men altså egentlig meget hyggeligt. Der var sådan en stemning af, af, af tryghed. Det var ligesom at, at få en dyne over sig lidt. Altså, det kan måske også være lidt pacificerende, man ser, at der sker ikke noget derinde, fordi man sidder bare... Men, men, men det var egentlig trygt. Og øh, altså, den måde, man byggede på det, også børnehaver, det var sådan nogle rum, der var funktionsopdelte. Der var et rum, man kunne tegne i øh, og male i. Der var måske et musikrum og et puderum, et rum, man spiste i. Øhm, børnene vidste, hvad der skulle ske, også bare i kraft af arkitekturen. Mm. Og det er faktisk noget, jeg er blevet meget interesseret i. Altså fordi, når vi bygger skoler og, øh, og daginstitutioner ja, Så går i dag, man jo nærmest det modsatte. Man bryder alt væggene flyder. ned, og man åbner op, og, og det ligner også nogle åbne kontorlandskaber i, i konsulentvirksomheder. Og det, jeg ikke? faktisk synes det er interessant, det er, at, fordi jeg ser jo også mange skoler og mange daginstitutioner, mm. at man river alt struktur ned, og i virkeligheden også alt tryghed ned, fordi det er sådan et stort åbent rum, eller i hvert fald større åbne rum og så er det individet der skal træffe et konkret valg om for eksempel at gå ind et sted hvor der er stille ja. fordi så er der en stille eller mm -hmm. så er der et sansested eller noget tredje. Ja, eller så... man skal tage høre telefoner på eller ligesom skabe sin egen lille puppe fordi det findes ikke i rummet i sig selv det er meget interessant og, og det er jo fordi vi med den, altså den måde vi bygger øh, institutioner på jo mere eller mindre implicit gerne vil skabe bestemte slags mennesker det er jo ikke det eneste, der har betydning for, hvordan vi bliver til, men det er noget af det, der har betydning. Og det er klart, hvis vi gerne vil skabe mennesker, der er øh, fleksible, omstillingsparate og, og den slags, ikke der står i tidens job sådan man skal være for at kunne fungere i sådan et moderne, flydende arbejdsmarked med livslang læring, jamen så tror vi, at vi gør det bedst ved at skabe flydende, fleksible rum. Øh, og Men kan man og det, det tror jeg er en misforståelse Kan man være, når vi taler fly, om kan man være børn? flydende og fleksibel hele tiden som menneske? Jeg det tror det man, jo ikke Det tror jeg nemlig heller ikke Og øh, jeg tror virkelig det er en misforståelse Hvis man tror at man forbereder børn bedst Til at begå sig i den verden vi har Ved at gøre øh, Ja, verden flydende og fleksibel Fra, fra begyndelsen hos dem Jeg tror at tværtimod på at, at de skal forankres i verden De skal have tryghed, de skal have gode relationer det, Måske skal det ikke gå så stærkt øh, Det giver den bedste ballast øh, Er jeg meget sikker på Øh, så de kan begå så bedst muligt i den verden, som jo er foranderlig, og hvor tingene jo går stærkt. Det kan vi jo ikke lige lave om på. Jeg synes, jo, det er interessant, at øh, hvis vi kigger på sådan noget som værnepligt mm -hmm. i Danmark, så har vi slet ikke behov for at pålægge nogen, eller tvinge, om man vil, nogen unge i Danmark til at gå ind i det danske forsvar. Ja. <laughs> øhm, og det kan jo være udtryk for flere forskellige ting. Jeg tror jo, at det vil stige endnu mere efter det, der sker i Ukraine, fordi der er nogen, der vil blive tiltrukket af forsvaret simpelthen for at forsvare det, man tror på. Ja. Men det her, det, det skete inden 24. februar. Og jeg tror, der er... Jeg, jeg synes i hvert fald ikke, man bare kan se bort fra, hvad der, hvad der måtte være forklaring på, at det forholder sig sådan. Fordi jeg tror også, der er en søgen hen imod noget struktur. Ja. Og noget forudsigelighed Og en der meget faster og mere etableret ramme, end vores børn og unge næsten får lov til at opleve i nogle andre sammenhæng, fordi der er flere skilsmissebørn, de skifter imellem forskellige hjem, som du siger, at arkitekturen er indrettet sådan. Og der er jo færre, altså der er jo færre naturlige fællesskaber i dag. Mm. Hvad jeg også tror, at faktisk ikke kun i forhold til børn og men udfordrer os alle sammen. Ja, altså det er interessant, synes jeg, det med værnepligten og forsvaret i det hele taget. Jeg har selv for nogle år siden lavet forskning, hvor jeg fulgte unge voksne, der var blevet diagnostiseret altså som voksne i virkeligheden med ADHD og prøve at finde ud af, hvad gjorde det ved dem, og altså, fik de ny selvforståelse, hvilke fællesskaber fik de adgang til lige pludselig, og hvilke kunne de ikke få adgang til. Og øh, der var faktisk flere eksempler på, øh, det var så unge mænd, som havde fået den her diagnose, efter de havde været i forsvaret, men hvor de havde fungeret utrolig godt øh, ja, som soldater, altså fordi det var en virkelig struktureret verden, de vidste, hvem de skulle gå til for at få på det ene og det andet, og de blev sat til at gøre bestemte ting på bestemte tidspunkter. De skulle ikke træffe ret mange beslutninger selv. Det er jo noget af det, man har svært ved, når man har ADHD. Det er ligesom at få organiseret sådan, sit hverdagsliv, men det var organiseret for dem. Så det er bare sådan meget... Øh, så var der en, der fx fik en øh, arbejdsulykke, desværre, inden for forsvaret. Altså noget fysisk. Øh, så han kunne ikke være der længere, og han kom så ud. Og så kommer alle symptomerne. Mm. Når verden ikke længere har struktur rundt om en, og man selv skal til at skabe det. Det er selvfølgelig sådan lidt et ekstremt tilfælde, når vi taler om mennesker, der har øh, lige præcis de her problemer. Men, men det er jo måske udtryk for noget mere generelt, at, øh, at, at mange af de her strukturer, altså for nu at sige det sådan lidt øh, forsimplet, der var nok mere af samfundet tidligere, der lignede den måde, forsvaret organiseret mm. på. Øh, også pædagogikken i skolerne. Øh, end en der er nu. Jeg kan huske faktisk, en, jeg var engang ude og holde foredrag på en folkeskole, hvor, hvor lærerne også spurgte til alt det her med, hvorfor er der så mange diagnosebørn, og hvad sker der nu? Og det er faktisk mange år siden, nu er der jo endnu flere. Ikke? Og så var der en, en ældre lærer, der sagde, øh, hun har været på den her skole i mange år, øh, og dengang hun begyndte, der var der en, en form for pædagogik, og den pædagogik, de havde dengang, det er det, der i dag er blevet til specialpædagogik. Ja. Øh, dengang var det bare pædagogik, almen pædagogik. Der mener man det jo godt for alle børn med struktur og overskuelighed og øh, alt sådan noget. Ikke? Altså lidt en tillid til, at, hvordan verden er. Og, og nu er der en tendens til, at vi reserverer den slags til nogle særlige børn med særlige behov, men alle børn kunne måske have gavn af det i virkeligheden. Men nu, nu har du jo en større faglig indsigt sådan i psykologien end jeg har, men hvis jeg tager udgangspunkt i, øh, i alle de børn, jeg selv kender, inklusive ja. dem, jeg selv har opdraget, så er børn jo som udgangspunkt meget struktureret, eller søger i hvert fald strukturen. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor mange gange jeg har læst den samme Robin Hood-bog mm. med min søn, for eksempel. Altså, det må være altså, mange, mange hundrede gange. Yeah. Æ, den samme mad, øh, øh, samme sengetidspunkt, det var jo en, en, det var nogle forældre, der definerede, yeah. øh, der definerede det. Men jeg tror faktisk, at, at altså, jeg er jo meget, meget tilhænger af leg, mm. og især fri leg, som jeg tror er noget af det, der udfordrer vores børn i dag, at der er for lidt af. Fordi legen er... Øh, der er jo så meget læring i leg. Mm. Altså, og det er jo i virkeligheden også den måde, man som menneske bliver socialiseret i sammenhæng med andre. Ved at lege sig ind i nogle, yeah. nogle situationer og, og finde ud af, hvem man selv er og hvad man godt kan lide. Det er jo en måde at lære at kende sit samfund på os og lege, altså hvilke positioner er der i et samfund, hvilke roller, der er nogen, der er forældre, og der er nogen, der er myndighed, der er så, politi, så var du, og der så er var alt så var man de forskellige ting der, og så kan man eksperimentere med, hvordan er det at se verden derfra. Og derfra. Men så lad os lige prøve at gå tilbage ja. i Herning, fordi mm. nu, nu har vi så fundet ud af, at det var ikke fodbolden, der, der var det bedste. Altså jeg gik til dem, jeg tror jeg spillede på fjerdeholdet øh, i Tjøring Jamen, Idrætsforening. Jamen det er også fint. Det <laughs> <laughs> det var det, Men du det, det siger, det. Var, ikke, det var sådan set ikke et problem, at du ikke var den bedste, mm. du kunne noget andet, og det udlignede nogenlunde sig selv. Så kommer vi hen til klokken to eller halv om eftermiddagen, og du går ud af skolegården og går hjem, og du går selv hjem. Ja. Det er jo også en forskel til i dag. Ja. Altså jeg synes jo, en meget, meget vigtig del af børnetraditionen i Danmark har været en meget, meget stor frihedsgrad. Man klatrer i træer tidligt i Danmark. Det er jo sådan noget, amerikanerne og også kineserne har været fuldstændig forundret over. Altså, hvordan kan børnehavebørn klatre i træer? Mm. Hvordan kan man få lov til at bruge dolk, når man er fem år og går til spejder i Danmark? Ikke? Ja. Hvordan kan barnevognen stå uden for caféen øh, eller brusen, uden at der er nogen, der stjæler baby? Øh, det der med børn, der cykler afsted, enten ved siden af mor far, eller til en start, mm. og efterfølgende alene i skole. Det er vi jo ret alene med, de der traditioner. Men der ligger jo meget myndighed Mm. og myndiggørelse i at få lov til at gøre ting selv. Absolut. Og, ja. og vi viser jo også vores børn tillid, når vi gør det. Mm. Men, men du blev ikke hentet fra skole. Nej, du det gjorde selv. Jeg ikke. Og hvad skal ja. hvordan, hvordan, hvordan ser sådan efter om aften så ud? Altså for det første så havde jeg jo ret tidlig fri. Øh, ja. Altså i forhold til med den øh, den skolereform der, der er nu øh, mm. eller som virker nu. Øh, eller ikke virker. Eller ikke virker, ja. ja det, eller måske virker, det, det virker noget, noget det ikke, eller ja. Ja. Altså det er virkelig et af de største problemer i mine øjne, der, der, der er med den eller var med den ikke. Øh, altså er det virkelig indskrænket tiden, som børnene kunne have til øh, andet end det, der har med skolen at gøre. Altså og, og jeg ved godt, ja så var der nogle af fritidsaktiviteterne, der ligesom skulle lægges ind i skolen, men det er bare ikke det samme. Altså der er også en myndiggørelse i, at man får noget af sin tid og især som barn, hvor man virkelig skal. Øh, Bruge sin fantasi og altså, lege frit og, og, og alt sådan noget uden at det foregår i, i, i de voksnes ramme ikke? og udforske verden og gå ned på engen og, og hvad ved jeg. Øh, og det blev indskrænket. Og jeg havde jo fri langt før, øh, langt tidligere end, øh, end, end, end børnene har nu og en mine børn har haft. Øh, og så gik jeg hjem og så <laughs> legede jeg med dem på vejen øh, indtil min mor ringede med klokken. Og så skulle vi spise. Og den kunne høres i hele øh, kvarteret. Og så vidste jeg, at nu skal Svend hjem og spise. Hun var den eneste, der havde sådan en øh, øh, skolemesterklokke der. Ja, det var også voldsomt. <laughs> ja. Men jeg synes, jo, man kan høre den forskel. Jeg, jeg ja. hører mindre leg på øh, mm. vejene i Danmark, end, end da jeg voksede op i Aalborg. Fordi jeg ja. husker, mit er mit det samme. Jeg var så øh, meget heldig, fordi min mor var dagplejemor, så hun var hjemme, når jeg kom hjem fra skole. Men øh, med det samme, vi var hjemme. Så, Altså, mine barndomsminder, det er jo sådan noget med rundbold nede på engen, faktisk, ja. selvom jeg boede inde i, inde i Aalborg, og meget, meget, meget lidt voksenstyret fritid. Mm, ja. Ikke fordi, altså, jeg spiste altid aftensmad sammen med min mor og far, og jeg er jo sådan meget øh, konservativt opdraget, eller gammeldags opdraget. Øh, socialdemokratisk, men meget gammeldags opdraget. <laughs> men jeg kan ikke, jeg kan ikke, jeg kan ikke huske, en, for eksempel en weekend, hvor mine forældre sådan har sagt, hvad skal vi lave sammen den her weekend? Nej vi var der bare. Ja. Altså, de gik og ordnede deres, vi gik og ordnede vores, og nogle gange blev man pålægt og skrald kartofler og sådan noget, men der var ikke sådan det der projekt Nej. sammen. Altså, nu, nu skal vi gøre noget sammen. Nej. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Nej, jeg tror heller ikke, altså, det siger jeg fuldstændig uden beklagelse, men jeg tror aldrig, mine forældre har leget med mig, for eksempel. Måske da jeg var helt lille, mm. så aktiverede de mig med et mm. eller andet, ikke? det kan mm. jeg jo ikke huske. Men sådan, da jeg begyndte at kunne orientere mig nogenlunde selvstændigt i verden, altså det jo aldrig... jo så har vi jo spillet et spil og sådan noget, det, det har vi selvfølgelig som familie men de har jo ikke lagt sig ned på gulvet og, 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 bygget bilbanen sammen med mig, eller et eller andet. Altså, det måtte jeg da selv finde ud af, øh, hvis jeg ville det. Og nogle gange, så skulle jeg jo simpelthen ud. Så sagde jeg, nu, nu, nu skal du ja, ud. Ja, ja. Hvorfor skal jeg ikke ud? Øh, jamen, du skal bare ud. Ja. Ud og lege. Vi gider ikke se mere på dig. Og, og, det er ikke sikkert. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle ud hele tiden. Øh, vi boede så også et sted, hvor altså, der var udearealer. Jeg tror bare, de tænkte, jamen det er godt for dig at komme ud og få noget frisk luft. Og der, der, var jo så heller ikke noget i fjernsynet, vel? Det begyndte klokken 17. Der var ikke noget internet. Øh, der var ingen computer. Jeg har, på den måde er jeg nok også lidt konservativt eller gammeldags opdraget, og jeg har selv en tendens til at glorificere de her aspekter af den barndom, vi har haft. Og det prøver jeg virkelig at tøjle, fordi øh, jeg tror, at der måske var flere ting galt dengang, end jeg mm. i hvert fald har været opmærksom på. Og jeg tror måske også, at der er flere ting, der er gode nu, mm, end, end, man jeg, kan end jeg nogle gange ser. Ja, ja. Ja. Men hvis du lige tager mm. os med ind sådan i psykologien, hvad er det, der sker ved et barn, når det ikke er styret? af voksne. Altså, hvad er det, der, er det, der sker i vores... Øh... Jeg så sådan et, øh, øh, et hjernestudie på et tidspunkt, som jeg synes er noget af det mest fascinerende, jeg nogensinde har set, hvor man scannede en barnehjerne under skæld ud. Okay. Æh, og hvor man simpelthen kan se, at den nye, og den, nu kalder jeg det bare, altså som almindelige mennesker, den nye ja. og den gamle hjerne, ja. det, at, at de, bliver, de bliver ligesom trukket væk fra hinanden. Mm. Øh, og øh, så sådan, evnen til sådan, at reflektere og overveje Og alt det der moderne Bliver simpelthen mindre Når du bliver råbt ind i hovedet af en voksen mm. øh, Og så, så er det enten at forsvare Eller løbe væk Eller angribe Hvad der nu ligger i, ja. i, i den ja, gode det kan være meget gamle hjerne ikke? Ja. Nå, Det var ud af en tangent Sisgaard han plejede at sige at, øh, at, at det er at slå altså med stemmen Ikke jeg, Cisgaard, ja, ja. Når, når man skal lade ud Det er nok at overdrive fordi det, men, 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 men det er betydningsfuldt Og det vil jeg faktisk sige øh, Der er der virkelig godt fremskridt Altså, revsøgelsesretten er som bekendt afskaffet mm. for længe siden. Vi må ikke slå vores børn. Lærer må selvfølgelig heller ikke slå børnene. Øh, vi finder simpelthen ikke i, at børn bliver øh, mishandlet længere. Og det er et kæmpe fremskridt. Ja, og det var der og, altså mere og, og der, var vi var der børn. Og det var meget, meget mere ja. af. Og det er vigtigt at huske øh, på de fremskridt, der er. ikke. Jeg tror også, at det er der også en del forskning, der, øh, der underbygger, mener jeg, nu har jeg nogle, for det er jo ikke et område, jeg er ekspert i. Men altså, der er ikke så meget mobning nu. Øh, som der har været, og vi finder os i hvert fald heller ikke i det. Altså, alle skoler har mobbet politikker, øh, handleplaner og sådan noget, der bliver sat ind. Øh, selvfølgelig findes det, altså, men, men, men vi vil ikke finde os i det. Jeg og tror det også er ikke forskel. helt, vi er der endnu. Jeg, Ej, tror, nej. jeg tror, vi sådan rationelt mm. har taget stilling som samfund, ja, og, det har og, vi. Vi, og vi ved nu, ja. øh, og det vidste vi ikke dengang, jeg mm. vidste i hvert fald ikke, at øh, mobning kan jo være ekstremt skadeligt. Ja. Altså, du kan jo simpelthen ødelægge et menneske, og, og jeg vil sige, nogle af dem, jeg selv kender, som er blevet mobbet meget, de slipper det aldrig. Nej. Altså, fordi den der fli af øh, at være udsat og være bange, mm. øh, og også at opleve et svigt. Fordi når et barn bliver mobbet rigtig meget, så er der nogle voksne, der ikke lever op til deres ansvar. Ja. Altså, der er jo nogle skolelærer, der ser igennem fingre med det. Der er nogle forældre i klassen, der ikke træder i karakter. Måske ens egen morfar, der ikke får sagt fra. Ikke? Mm. Men jeg, jeg tror faktisk ikke, vi er der helt endnu. Nej, desværre. Jamen, det er vi ikke. Og der er selvfølgelig børn, der bliver mobbet, øh, desværre og men, men men forskellen er at vi tager ikke let på det længere. Nej. Altså de ting du siger nu, som jo er helt rigtige det, det ved alle. Mm. Og derfor så, så, bliver der sat ind. Og det er altså et kæmpe fremskridt. Mm. Altså, vi opfatter jo børn i dag som væsener med, med rettigheder. Ja. Øh, ligesom som og som rigtige individer. Rigtige mennesker. Ja, ja, ja. Men, det, men, Det, er jo noget af det vigtigste, synes jeg, i sådan udviklingen mm. i synet på barnet. At oprindeligt, ja. der har vi kigget på barnet og et barndom som sådan en optakt til at blive et rigtigt menneske og være voksen. Det er bare en, en, forberedelse ikke, til Nu ved tidigheden. vi, det faktisk er den allervigtigste periode. Mm. Æ, ikke mindst de første vel 5-6 år, hvor ja. alting bliver etableret og bliver dannet. Nu var det meget, der gik ud af en tangent med det der med hjernen. Fordi det jeg egentlig vil spørge dig til, hvad, hvad gør det for barnets udvikling, hvis ikke det er voksens Altså kan, kan man sige noget om det? Hvad er forskellen på, hvordan et, menneske, et lille menneske udvikler sig? Ja, altså, puh, altså jeg tror at voksnes øh, ansvar er jo først og fremmest at tilrettelægge de rammer, øh, der øh, forhåbentlig gode rammer, som, øh, som kan befordre en, en, en gavnlig udvikling for barnet. Men så at agere inden for de rammer, det har vi jo også i Danmark i høj grad en tradition for at lade være op til barnet. Altså, vi skal til ret øh, betingelser for menneskelig udvikling som voksne, især som pædagoger lærer og lærere videre, men, men også som forældre selvfølgelig. Øh, men det er betingelserne, vi gerne vil til rette Og så, så skal barnet ligesom operere inden for dem og udfolde sin natur, sit væsen med de talenter, man nu har. Nogle er gode til det ene, og nogle er gode til det andet. Øh, det ved vi jo så også i dag. Altså, langt mere er jo om ikke genetisk bestemt, så har det i hvert fald en arvelig komponent. Det, det skal det, du lige ja, altså det betyder, lidt ved. Om man er højt begavet eller ikke så højt begavet, om man er kropslig dygtig eller ikke så kropslig dygtig, som jeg så ikke var, det, det ved vi i dag, altså er i hvert fald delvis medfødt. Og der troede man nok lidt i 70'erne, at barnet var sådan et totalt formbart væsen. Øh, som vi kunne få til at blive hvad som helst, hvis vi bare øh, ja, formede det, som vi ønskede det. Og det, det ved vi i dag ikke er rigtigt. Mm. Altså det er jo ikke, fordi der er en determinisme, hvor ens skæbne mm. Ligesom mm. er besejlet mm. genetisk overhovedet heldigvis. ikke. Men, øh, men vi skal nok ikke tro, at vi kan få alle børn til at kunne alt. Og øh, hvis vi tror det, ja, så sætter vi jo sådan set øh, en fælde op, som de børn falder i og, og oplever nederlag og, og hvor vi så siger, jamen du kunne jo bare have, og hvorfor gjorde du ikke, og så videre. Men der er bare nogle børn, der ikke kan de ting, som vi forventer af dem. Og, og det er jo også noget af det, der er sket, øh, og som mange taler om, at normalt spektret er indsnævret. Ja. Øh, kravene er sat op. Øh, det er faktisk svært at leve op til det, man skal kunne som barn, alene bare for at blive betragtet som et normalt barn. Men hvis jeg nu må være et mm. der, er det så ikke også fordi, at de, de krav, vi opstiller, simpelthen er svære at gennemskue? Jo. Altså fordi, jeg vil sige, når jeg sidder og kigger på min børns skolegang, og det de lærer i skolen i dag, så har jeg en oplevelse af, at universitetet er rykket ned i gymnasiet, og gymnasiet er rykket ned i folkeskolen. Ja. Uh, og det, det, så vidt jeg kan se, det er meget mere abstrakt, det er meget mere sådan tværfagligt, det er meget mere altså akademisk i altså i sin ånd. Mm. Um, det er nok også meget mere orienteret mod uh, altså teaching to the test, som de kalder det på engelsk. Altså nationaltest, test øh, eksamenerne øh, det er det vi skal måle os på ikke så vi underviser med henblik på at dygtiggøre børnene øh, til det altså så den her mere Men så er det i hvert fald to to modsatrettede tendenser ja, i virkeligheden ja måske fordi jeg, men det jeg, jeg, sjove er bare, hvis jeg må udfordre den der lidt, men, øh, altså jeg deler din oplevelse, jeg synes også det, mine børn har i gymnasiet nu, er, er mega svært, altså det er matematik, vi sidder og råder med, altså, det er, altså wow, det er på et højt niveau, ikke? synes jeg, men, men det sjove er bare, at øh, gymnasielærerne synes jo, at de øh, elever, de får ind, de kan ikke det samme, som nej, de selv gik i gymnasiet. Ja. Universitetslærerne synes, at de unge mennesker, der studerer på universiteterne, kan ikke det samme, som dengang de selv gik på universiteterne. Og det er nok både rigtigt og forkert. Mm. Altså det er jo nok rigtigt i den forstand, at der jo simpelthen bare går langt flere på ungdomsuddannelser, især STX-gymnasierne. Øh, og der går mange, mange flere på universiteterne end før. Så derfor så er det klart, at der mm. er nogen, som i sagens natur ikke kan det samme som den elite, der måske tidligere fik en universitetsuddannelse. Måske også, fordi nogen af os kommer ind uden at kunne koderne af sproget. Også det. Jeg er ja, jo ja. selv sådan den første på, på universitetet i min sådan, sådan konkrete familiestamme. Ja. Og noget af det, der slog mig, da jeg startede på det universitet, hvor du selv er nu, det ja. var jo, der blev der blev sagt nogle selvfølgeligheder, som jeg, for mig ikke var en selvfølge. Altså, ja. der var simpelthen nogle ord og nogle begreber, som for mig var sådan jeg kan vide, hvad de mener, og så finder man jo ud af det, men... Ja men det er jo klart når du ikke har fået det overleveret helt på samme måde som altså i en familie med nogle helt andre uddannelsestraditioner ja netop ja. men, men hvis, jeg lige, hvis vi lige må vende tilbage til fordi jeg synes det, jeg tror vi er ved at have fat i noget mm. <laughs> altså, vi er ved at have fat i noget her fordi nu hvis jeg hører dig ret så er der en en kritik af sådan 70'ernes syn på, på at barnet er en øh, er næsten en blank bog og så kan du ligesom fylde det ind mm. du vil eller kan, eller... Øh, der var nok også Dengang lidt... der talte man jo også om indlæring. Det er jo ikke et ord, nogen bruger længere. I dag Nej, det er det jo læring, det er læring og barnet skal ja. selv konstruere sin viden og erfaring osv. Dengang der sagde man, at, øh, at der var noget viden herude, som skulle ind. Og det, det kunne komme ind i alle, og det kunne komme ind i alle på samme måde. Øh, så... så øh, men... men der var også noget ideologi i det. Altså, ja, der, var, ja, der var også absolut. en ideologisk øh, opfattelse af, at øh, altså, du kunne gøre dig fri af alt, ja. og så kunne du ligesom... Ja. nok lidt til den venstreorienterede side ja. at skabe præcis det du vil, men man vil jo gerne altså, frigøre øh, arbejderklassens børn ikke øh, gennem sådan en erfaringspædagogisk øh, tilgang. Men var det også, klogt? Altså, og, og hvis vi nu lige går ja. lidt tilbage til der, hvor vi startede, altså ja. øh, øh, arkitekturen, den måde vi indretter tingene ja. på, altså er vi helt sikre på, at øh, at vores børn trives i det der? Og er der en sammenhæng? Mm. Altså fordi hvis, hvis, eller jeg kan også starte i der, hvad Hvordan forklarer du den sårbarhed, der det? Fordi den er der. Mm. Øh, den er der, og den er der for meget. Ja. Jamen, den er der virkelig. Altså, hvorfor den så er der, det er jo det store spørgsmål. Men øh, der kom jo her for en måned eller to siden den nye øh, nationale sundhedsprofil, som er øh, vældig omtalt med god grund hvor det især blandt unge mennesker, altså det går tilbage for alle aldersgrupper og begge køn, det er kun, stort set kun de cirka 65-årige mænd, som jeg husker, som, som er nogenlunde stabilt og har det godt, ikke? Uh, alle andre, og specielt de 16-24-årige, som er den yngste gruppe, man har med der, får det værre og værre. Uh, jeg tror, det er over halvdelen af de unge kvinder i den gruppe der, der nu har det højeste stressniveau, man overhovedet kan have ifølge den test. Hvis det var en APV, som var blevet lavet i en virksomhed, altså sådan en uh, arbejdspladsvurdering og det havde den, det resultat der, så ville Arbejdsdelsynet jo komme og lukke den her virksomhed. Simpelthen, altså det kan man ikke have. Men det accepterer vi. Fordi hvad skal vi ellers gøre med de her unge mennesker? Så kan det være, at vi sender dem til psykolog. Halvdelen af de unge kvinder på 19 har gået til psykolog på et tidspunkt. Hver 7-17 år i nu har mindst én diagnose. for altså det er jo en speciallæge i psykiatri, der sidder og stiller den diagnose. Det er jo ikke bare at være stresset eller noget. Det er jo alvorlige ting, vi taler om. Og det, hver eneste gang, man måler det her, så går det den forkerte vej. Og alle mulige mennesker er bekymrede over det, skriver læserbreve, øh, bøger, jeg gør det selv, politikere taler om det, øh, du taler om det. Ved eneste folkemøde, jeg har været på, jeg er gået fra scene til scene, hvor det her har været på øh, dagsordenen, de unges mistrivsel. Og vi øh, må nok bare sige, at det er en, øh, en, øh, en gåde, altså det er en problematik på linje med... Men er, vi med, med på, er, er vi sikre på, det gåde? Er vi sikre på det? Altså, ja, jeg tror så ja, jeg, jeg jeg ikke, at det er let at løse, nej. men er vi sikre på at det er en gåde, at det er blevet sådan? Altså, både og, Altså, der er jo nok en hel masse faktorer, der indvirker på det, og det er nok lidt det, der er gået Altså, hvad er det, så vi skal skrue på? For der er jo rigtig mange, der, der tror, at der er en enkel ting, der er årsagen. Og hvis vi bare gør det, hvis det er vi en bare, med altså for eksempel bare fjerner skærmene for mm. dem, eller hvis vi bare øh, får dem ordentligt tid i seng og de ikke må, altså sidde op om natten og spille computer, hvis bare der ikke er noget tilsætningsstoffer i maden, eller whatever, altså der er mange, mange mærkelige teorier ud. Den der quick fix, at det Jamen, bare det er ting, en ting, der, der skal det, skrues det, på. Det er der aldrig, vil jeg bare Ej. sige. Altså, hele min livserfaring går på nu. Der er aldrig kun én knap, du kan trykke på. Og, og det er jo også udtryk for rigtig mange forskellige grupper. Altså der er jo nok en gruppe, som øh, vi ser nu, som altid har været der, mm. men som bare var øh, ja, uparagtet, uopdaget mm. tidligere, mm. Mm. som vi nu heldigvis kan finde og hjælpe tidligere, end før, så de faktisk kan få et bedre liv. Det er jo også godt. Det er det positive. Æ, det, det er det. Ja. Og dem, de taler jo med i alt det her. Æ, og, og, og så er der nok nogen, der ikke har været der før. Ja, det er der jo. Ja, og, Mange faktisk. Det er der, helt sikkert. Og, og, det, og det er jo nok især dem. Æ, vi skal selvfølgelig også have fokus på, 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 på de andre, ikke? Men, men vi skal også prøve at finde men ud af... Men hvis vi så siger, ja. okay, vi tror ikke på nogen af os, at det er en knap. Hvis mm. vi så, så udvider vi lige, så lad os pege på 3-5 ting. Som ikke, ikke nødvendigvis er at afskaffe eller flytte fuldstændig, mm. men at regulere på, eller, eller hvad må man regulere? Ja, Skal man altså, regulere sociale medier, for eksempel? Ja, det er, øh, ja, jeg synes, det er et svært spørgsmål. Øh, også fordi, at, at forskningen er virkelig delt der. Altså, hvis der bare var konsensus blandt forskerne om, at sociale medier det er entydigt, at det unge, er det onde for unge mennesker, øh, så var det jo nemt at sige, lad os regulere det og indføre alt muligt begrænsning der, men, men det er ikke så entydigt. Øh, altså, især danske forskere, som har kigget på det her, har faktisk svært ved at påvise, at sociale medier er en selvstændig faktor, der værd. Altså, hvis man har det sit liv, kan man få det dårligere er på sociale medier, men man kan faktisk også få det bedre, fordi de sociale medier giver adgang til nogle af de fællesskaber, man måske ikke har i, øh, i det fysiske liv. Øh, og det kender jeg også selv mange eksempler på, også fra... Øh, Øh, ja, fra, fra, fra børn og unge, jeg, jeg kender selv, øh, som for dem ville det være frygteligt at blive afskåret fra at og, og have de relationer, de har der. Og for andre er det helt modsat. Der er det virkelig øh, sådan en sammenligningskultur, der er ekstrem usund, som de hele tiden øh, er en del af, og dagligt øh, skal oplåde og opdatere alt muligt og se, hvordan man er. Har hørt, i forhold hvad Netflix til de andre. har sagt? Hvem der er deres største fjende? søvnen? Mm. Ja. <laughs> det, det er en selvstændig det problematik, er jo helt klart. Det ja. er kan, altså Tænk, de tænker sådan, ja. og de siger det. Det er frygteligt. At det er søvnen. Det er ja. det, der er Netflix' største fjende. Ja. det er det. Det er, at vi lever et rigtigt menneskeliv. Ja. Men, men jeg tror nogle gange, altså, at vi som voksne, og specielt hvis man er magthaver og lovgiver, altså, så vil man gerne... Det er måske lidt nemt at pege på sociale medier, fordi det er nogle andre. <laughs> altså, mm. meget af det, der mm -hmm. sker... Det sker jo også med skole. Men lad os så bare sige, at det er én ting, som nok har en eller anden vi form har én for én komponent indflydelse. Her. Ja. Jeg tror ikke, det er hovedproblemet, men det kan sagtens være en del af det. Så rykker vi over på skolen. Så er der det med skolen, og, og de her reformer, der har været af, ja, det er jo virkelig ikke kun skolen, det er også ungdomsuddannelser, men det er også daginstitutioner, med, med læringsmål og ja, sådan optimering af de små fra en meget tidlig alder, og de skal kunne mere, og de skal kunne det tidligere. Og de bliver målt på, om de kan det. Og forældrene sidder nervøst og, og tænker, hvad nu hvis de ikke kan det? Og forældrenes bekymringer har det med at få sig til, børnene er jeg nu god nok osv. Ikke nødvendigvis, fordi børnene sidder mm. bevidste om det. Øh, men, men du talte også om overvågning før, det her med ligesom at være øh, set hele tiden af voksne. Ikke have fri mm. tid, hvor man er undtaget det her blik udefra. Øh, men fra, det, det spalder sig vel så i to ting. Af. Altså det spalder sig både i noget skole og reformer, og hvordan indretter ja. vi vores uddannelsessystem og daginstitutioner. Men noget andet er jo så i virkeligheden opdragelsen af det, der foregår derhjemme, som ja. jeg i hvert fald som politiker ikke har en adkomst til, og heller ikke vil have det. Nej, nej. Fordi hvis vi skal sikre den der fritid, så er det jo den måde, vi er, altså familier på os. Ja, Og det er rigtigt. Øhm, der synes jeg, at vi for ofte øh, ligesom prøver at finde de her, ja, det er jo bare sådan et øh, populært betegnelse for det, men altså forældre at det her med at sige, at problemet er, at børn ikke rigtig bliver opdraget, de møder ikke rigtig modstand, vi fjerner alle sten på vejen foran dem. Og, og, og det kan godt være, at det kan være et problem. Men igen, de danske undersøgelser, der er af det her fænomen uh, curling, som jo ikke er et videnskabeligt veldefineret fænomen, men i den udstrækning, man har forsøgt om at, at ligesom undersøge det, så kan man faktisk ikke rigtig se, at det giver børnene problemer. Uh, børn af curlingforældre klarer sig faktisk ret godt. De får uddannelse og arbejde og, og, og gode liv. Det er jo Desværre. Men får de også robusthed? Ja, Fordi men... de, de er vel, de, vi skal jo ikke måle det på uddannelse alene. Det er også noget ja. robusthed, ikke? Jo, men, men jeg vil bare, jeg synes, det er en af mine kæpheste, det her. Ja. Altså, ja, men skal, det, det er, skal det er simpelthen de børn, der får for lidt nærvær og opmærksomhed, som får problemer i livet. Ja. Det er næsten aldrig de børn, der får for meget nærvær mm. og opmærksomhed. Altså, det er manglen på kærlighed, for at sige det helt skarpt. Og ikke det modsatte, der er hovedproblemet. Og det er der bare børn, der stadigvæk mangler. Øh, kærlighed og nærvær og opmærksomhed på den måde, og, og det nogen, så, så glemmer vi dem lidt, altså det er jo ikke mm. det, de der læse, indinerede læserbreve fra folk, der har oplevet et eller andet uvognet barn det handler altid om, at de har forfærdelige kølingforældre mm. og, og det kan godt være, det er et problem men igen synes jeg, det er småt et lille problem i sammenligning med, med det andet her mm. Mm. Så det der i virkeligheden står tilbage, der er noget strukturelt og der er noget kulturelt mm. <laughs> øhm Ja, altså man kan sige, at hvis man skal være hjemmeladsadvokat på det med skolen, ja. så er det jo, at øh, hvis vi kigger tilbage også på vores skoltid, du klarede dig så godt. Fordi du, som du selv siger, kom fra en familie, hvor når du så kom hjem, så var der faktisk nogen, der kunne hjælpe dig med lektierne, hvis ikke du selv kunne finde ud af dem. Ja. Øh, og det, der jo har været drivkraften, i hvert fald en del af de reformer, der er lavet, det har jo faktisk været et. Og jeg siger, påstår ikke, det kunne jeg simpelthen ikke drømme om, at alt er gået godt. Det er det jo tydeligvis ikke. Men det har jo faktisk været drevet af en oprigtig, en, altså både intention, men også indignation over, at vi stadigvæk har en skole, hvor der er så mange børn, der ikke lærer det, der skal til, for at de kan få en uddannelse og klare sig godt i den her, altså i deres liv. Ja. En gang bare som samfund, men, men i virkeligheden i deres liv, fordi hvis du forlader skolen i dag, som sådan 15-16-årig dreng, og du ikke kan læse og skrive og regne, mm. så, så er det bare, så er det bare blevet markant sværere at klare sig, I, altså i, både det det. i dit de eget liv og i samfundslivet, end det var, end det var tidligere. Ja. Og det, og det er jo spørgsmålet, hvordan, hvordan får vi så balanceret? Fordi jeg er sådan set åben for at diskutere det hele. Mm. Altså, øh, hvis vi skal gøre øh, skoledagen kort, og hvordan sikrer vi så, at dem, der kommer fra et hjem, hvor der ikke er forældre til at hjælpe med lektierne, eller hvor mor og far mm. måske ikke taler dansk, og ikke forstår den opgave. Øh, fordi der, der er også kommet noget etnisk i vores mm. skolesystem. Ikke? Jeg talte med sådan en, en dreng på et tidspunkt, der fortalte, at han øh, ret tidligt i hans skolegang, der havde de, det, det, det var en meget stor overraskelse for ham, og endnu mere for hans forældre. Så havde de sådan et helt projekt u øh, om et historisk emne. Øhm, og det første læreren ligesom, det er jo hans gengivelse, ikke siger, det er, nu skal I bare gå ud og finde information om det her historiske emne. Og han, ja. har bare, han har aldrig hørt om sådan noget før. Nej. Og hans mor og far, der var ikke nogen computer, der var heller ikke et dansk sprog. Og der fagser man jo indirekte børn, der kommer fra nogle hjem, hvor der er en mor og en far der taler dansk, hvor der er computer, øh, hvor der måske er en akademisk tradition eller i hvert fald en uddannelsestradition og så videre. Ikke? Jo. Og det, så, der er bare nogle dilemmaer ind i vores ja, uddannelsesverden. Se. Ja. Selvfølgelig. Øhm. Og altså, jeg håber da, at man kan øh, skabe et skolevæsen, et skolesystem, hvor, øh, hvor alle lærer det basale ikke også. Altså at læse og skrive og regne og de der helt elementære ting, som man jo det er jo svært at finde et job, en position i samfundet, hvis ikke man man kan det. Og det har nok været lettere før. Fordi der, der var jo også mange tidligere, der ikke lærte at læse, skrive og regne osv. Det er jo også et fremskridt, ikke? at altså, nu taler vi om ordblindhed. Mm. Vi screener faktisk yes. for det, og finder dem, og hjælper dem, og finder ud af, at man er jo ikke dum, fordi man er ordblind. Præcis. Det er bare et meget specifikt handicap, eller hvad vi nu vil kalde det, som vi kan hjælpe med. Øhm, men, men jeg tror bare, at vi bliver nødt til at erkende, altså uanset hvor godt vi øh, understøtter alt det her, så vil der være nogen, der ikke lærer nogle af de her ting. Altså, øh, der, der er bare, altså vores begavelse er jo fordelt som på en, en klokkekurve, ikke også? der er øh, nogen, der er oppe i, i toppen, og så er der nogen, der er nede i, ja, i bunden. Det lyder jo grimt at sige det på den måde, men det er jo bare en psykologisk realitet, og de fleste af os er et eller andet sted der i midten. Uh, og, og der vil altid være nogen, der er der i bunden. Og der tror jeg bare, det er vigtigt, at vi ikke giver dem en fornemmelse af, at de er forkerte. Fordi nu har vi reformeret skolesystemet, og vi har ligesom tilrettelagt alt, og de kan stadigvæk ikke læse og skrive og regne, som ligesom de skal. Det er jo ikke sikkert, at det er dem, der er noget. Altså det kan være, det er samfundet, som ikke længere har plads til dem. Uh, og måske skulle vi arbejde lidt mere med det. Altså at have nogle steder, de kan komme hen og, og leve gode liv og føle, at de bidrager, og reelt også bidrager til nogle funktioner i samfundet, som jo ellers måske bliver overtaget af, hvad ved jeg, robotter eller et eller andet. Det er jo også en vej at gå. Øhm, som, ja, måske er værd at eller for forfølge lidt, ikke også? Øh. Men jeg er enig med dig i det sidste. Ja. Men jeg er faktisk ikke enig med dig i det første. Nej. Fordi der er en fuldstændig klar sammenhæng stadigvæk i det her samfund, hvad dine forældre mm. lavede og laver, og hvor, det, hvor du selv ender. Ja. Så man kan sige, hvis det var helt lille fordelt, dem der ikke kan opnå kompetencerne på tværs af samfundet, så vil jeg købe din præmis. Men jeg kan jo se, at hvis du er barn og vokser op, af mor og far der er på kontanthjælp, så er din risiko for at havne i nogle ting, der ikke er gode, den er meget, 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 meget større, mm. end den er, hvis du vokser op i et akademisk hjem for eksempel. Og det er jo ikke. Altså, Vi kan jo ikke sige, fordi du har akademiske forældre, så er du også mere altså genetisk disponeret for at kunne. Ja, det, det tror jeg i hvert fald ikke på. Nej, altså det, det er heller ikke noget, jeg bryder mig om at mene. Men det er jo desværre, kan man sige, det, som øh, der er et vist empirisk belæg for. Øh, man kan sige, det er slet ikke den eneste forklaring. Altså selvfølgelig betyder miljø og alt muligt, der sker i samfundet også noget. Øh, men men, men Jamen, der, så kom der faktisk en rigtig uenighed. Der er bare, ja, det ser ud til at være en, en arvelighed, som, som vi ikke kan gøre ret meget ved. Andet end at prøve at skabe et samfund, hvor der virkelig er plads til alle. Øh, og, øh, og der er måske nogen, der virkelig har svært ved basale ting øh, Uanset hvordan vi indretter os øh, også i skolen ikke? Og de skal også have plads i samfundet Og der synes jeg det vigtigste øh, De skal tage med sig fra Som måske er det vigtigste End skal tage med sig fra skolen Det er, at der er noget, der er spændende Verden mm. er interessant mm. Mm. Øh, Så kan det godt være, at jeg ikke er super god til at læse Eller kan løse andengradsligninger Men jeg har fundet ud af, at øh, et eller andet er spændende Hip hop. Øh, dyreliv i mosen, whatever, en lærer, en voksen har vist mig noget af verden, øh, som jeg finder interessant. Det er sådan set øh, lige så vigtigt øh, i mine øjne som mange af de her. Øh, jeg, det er det måske ikke helt, nu kan det godt være, at jeg overdriver lidt, men, men det er i hvert fald også vigtigt. Fordi man så livet igennem, altså sådan. vil have noget at stå op øh, til om morgenen, kan man sige. Så kan det godt være, at man ikke har verdens. Øh, sådan højst lønnede job eller noget som helst. Men man, man er i en verden, som man egentlig synes. Øh, godt om, og man føler sig øh, anerkendt og, og, og værd til at eksistere i den. Hvis jeg lige må springe tilbage til det, mm. vi snakkede om før, øhm, og, det, og med sådan en meget fed understregning af det, jeg siger nu, vi to anerkender, at der er et problem hos mange børn og unge, og ja. vi anerkender også, at noget af det er kultur, altså noget, noget i vores tid, og noget af det er struktur. Så bare for at sige, ja, det, vi anerkender det fuldstændig, men er der også noget selvforstærkende i det her? Altså er der noget af det der også genereres af, at det er blevet mere, det er blevet mere legitimt, det er blevet mere almindeligt, og at sådan smertetasken for hvor man nu har det nu har det dårligt og har behov for hjælp, har den også forandret sig? Ja, det tror jeg. Øh, og nu siger jeg tror, fordi det er mega svært at, at ligesom få forskningsmæssigt belæg for eller altså, fordi de her processer hænger jo virkelig tæt sammen. Men så vi var ind på i starten, ikke? Altså det der med at øh, vores børn og unge i dag har fået et sprog for deres følelser for om de er stressede, hvordan de går og har det, osv., det er jo på den ene side godt, at de så kan udtrykke sig mere præcist om de der ting, men på den anden side er der også en risiko for, at de bliver sådan selvkredsende, selvovervågende, øh, overtænkende. Øh, og, og det, må, i du, det kan du, der du godt ligge. Altså noget overtænkende. Hvad mener du? Jamen hvis man vågner hver morgen og ligesom har lært, at jeg skal ligesom, øh, scanne min krop og mit sind og finde ud af, hvordan har jeg det i dag, bliver dagen i dag bedre end den i går, som ikke var særlig god, og det håber jeg for ellers, oh, nej, nu mærker jeg det her, og så fokuserer jeg på det, og så bliver det måske i virkeligheden øh, selvforstærkende. Sådan kan man jo godt. Øh, det kender man også fra sig selv ikke, øh, have det en gang imellem. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man på en måde bliver afledt fra sig selv. Mm. Altså ligesom vi gør med, med små børn, øh, hvis de sidder frustreret over et eller andet, de ikke kan finde ud af, og de ligesom går helt i knude, mm. så kan man prøve at aflede dem. I stedet for at skælde dem ud og sige, gør nu det her, så kan mm. man sige, oh, prøv at se den derovre, ja. den er spændende. Og så, whoop, så er problemet ligesom forsvundet, fordi de har fjernet deres opmærksomhed fra sig selv og øh, ført den over på noget i verden. Og det er jeg simpelthen så stor en tilhænger af, det der med, at vi øh, bliver opmærksom på, hvad der er i verden, mm. frem for hele tiden at være opmærksom Hvordan på. Hvordan styrker man selv? det? Jeg er meget, meget enig, det er faktisk ja. en af de konflikter, jeg har med min egen datter. Ja som øh, altid øh, sådan er meget insisterende på om jeg har det godt og hvordan jeg har det og, og ja. en gang med, det sådan jeg, jeg, altså, jeg har simpelthen ikke tid til i dag at overveje hvordan jeg har det fordi der er en opgave Nej. jeg skal løse og vi er jo også vokset op med den her psykologiske forestilling om at tænk hvis vi ikke går og er opmærksom på hvordan vi har det så kan det være at det bare går og vokser og pludselig en dag så bangt siger det. Så fald men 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 der er faktisk mere og mere der tyder på at det ikke er rigtigt mm -hmm. at vi ved at ignorere ting. Ja, kan komme <laughs> videre Kan også. komme videre, altså hvordan, til en vis Hvordan gør græns. vi det? Ja, til, selvfølgelig til en vis ja, grænse, fordi ja. man kan jo sagtens være i en livssituation, ja. eller en livskrise, hvor der er noget, man skal mærke efter, ja. og måske så gar få hjælp selvfølgelig. til. Selvfølgelig, helt Hælp. klart. Men ja. hvis vi ligesom anerkender det... Apropos, nu nævnte du Netflix før, jeg har lige lyst en gratis øh, lifehack, øh, <laughs> som jeg har hørt fra en stressekspert, som er virkelig dygtig og anerkendt, og det hun siger til sine klienter, når de er gået ned med stress, det er øh, tænd for Netflix. Okay. og så bare binge-watch tv-serier. Øh, fordi du så, hvis tv-serien ellers er god, netop bliver afledt fra dig selv. Du får oh, din opmærksomhed okay. væk fra hele tiden at mærke, og føle, og synes, og tænke. Og, men kunne, man ikke, og, og, godt, ligesom kunne man ikke lige så godt blive frivillig nede i håndboldklubben? Altså... Ideelt set jo, jo, men det er svært, når man er i en stress-situation. Okay. Øh, så det skal, altså, man det skal det ligesom være mod. inden? Det man skal helst derude. være inden, ikke? Altså det der med at engagere sig i noget, sammen med nogen, det er jo løsningen. Men vil du ikke bare lige uddybe det der? Altså fordi hvis... Hvis vi tror på, at det. Og igen, selv er, Vi ved godt, at der er nogen, hvor det ikke kan lade sig gøre. Ja. Men hvordan skaber man den evne til at sige, hmm, jo, det var træls det der, eller der er et eller andet, der er hårdt. Men jeg lægger det faktisk til side, fordi nu skal jeg koncentrere mig om noget andet end bare mig selv. Hvordan gør man det? Hvordan lærer vi det? Altså, der, der er så igen flere steder, man kan kigge hen. Man kan jo sige, at det er en evne, den enkelte skal besidde. Og man ligesom skal træne sin der er en Der er en form for selvkontrol i det. Og få den der opmærksomhed væk fra sig selv og ud imod noget. Det kan man jo ikke kræve af børn, og knap nok af unge. Det kan man måske godt kræve af, af voksne mennesker, der har styr på, på, på livet og sådan nogle ting. Men der tror jeg meget på, at det er rammerne, igen, rundt om børn og unge, øh, der, skal, øh, der skal hjælpe dem til det. Så altså, hvis, øh, hvis man bliver præsenteret for, øh, for en verden, der er spændende og værd at fordybe sig i øh, undervisning, som handler om noget, som er... Øh, overraskende, man bliver nysgerrig på osv., så man ikke hele tiden sidder og tænker, øh, hvordan har jeg det lige nu? Mm. Hvad synes jeg jo om det? Hvordan føler jeg? Altså jeg ved godt det er et meget abstrakt svar, øh, men, men, men det handler jo om at tilrettelægge betingelser øh, rundt om mennesker frem for at og ligesom bare skrue hele tiden på, på det menneske selv, fordi så risikerer man jo bare at forstærke det. Hvis problemet er at der er øh, at, at du har som individ en tendens til at overtænke og overreflektere og fokusere på dig selv, jamen kan man så løse den med endnu mere Hmm. Refleksion, øh, endnu mere tænkning. Hmm. Nej, det kan man da ikke. Så skal man løse det ved at og, og ligesom slippe det menneske ud i nogle, øh, hmm. nogle omgivelser, nogle rammer, nogle og måske fællesskaber relation, og nogle relationer ja, i fællesskab. Jeg tror simpelthen, at tiden er løbet øh, fra os for længst. <laughs> ja. Så øh, tak for. Øh både at udfordre, men jeg synes jeg også er sådan altså en ret skarp analyse af vores tid. Så ja, fordi tiden er gået, vil jeg bare nøjes med at sige tusind tak, for at du ville komme her. Tak for samtalen. I lige måde.